X er verdensomspændende og altomfattende. En universal instans, der overvåger vores verden. En verden, der dag for dag vokser sig mere kompleks. X tilbyder de mekanismer, der skal til for en vedligeholdelse og forbedring af verden. X er derfor bestandigt i udvikling, bestandigt i udvidelse, bestandigt på vagt. Det er en ære at arbejde for X. Sproget deltes og forsvandt. Manden, bigamisten, res cognitans, res extensa. Alt mødes alligevel for at glemmes. Hop af, stig på og lyt nu. Her er historien om dig. Ja, altså rent mentalt, udviklingsmæssigt, så kan man sige, at det sjældent er smart at begrænse sig i den grad. Og altså, at det nærmest kategorisk har afvist inputs andre steder fra. Altså, da han var helt lille, der var han meget irriterende. Umiddelbart så ville man måske tro, at så gik han helt ned med flaget. Og det gjorde han også i de første par uger. Men jeg tror egentlig, at det forstærkede mere, at han oplevede en form for livskald, blev vagt til live der. Og jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg skiftede faktisk mit telefonnummer ud et par gange. Men af en eller anden grund, så var han i stand til at opspore mig igen og igen. Det var skræmmende nogle gange. Han levede det virkelig ud. Han blev meget mere glad. Eller? Hvad er der at sige til det? Manden er jo rablende sindssyg. Sebastian. Jeg tror ikke, det er en tradition. Jeg har ikke. Så du kunne da bare lade være for et kystestykke bag. Ja, det gør vi 2 minutter. DR ønsker alle et rigtig godt nytår. Godt nytår! Nu kommer Danmarks Christian. Ja, bare et par gange rundt af ballon, og eventuelt et par gange rundt om
Jeg pisser på gulvtæppet. Please take a seat over there. Okay. What is your name? My name is Leah. Leah. Some people feel closely related to their name. Do you think your name is an important part of who you are? No. What is important then? My personality. And what is important in other people? Someone who's dependable. Do you mean a good friend? Yes. Do you feel lonely? Yes. Okay, let's get started with this exercise I've prepared. Okay. The cards in front of you represent different vegetables. I want you to flip over one at a time. Tell me how each vegetable relates to who you are. I got the cabbage. Continue. I don't have a clear idea of what cabbage is like. I don't like cabbages, so it doesn't really represent me. Okay, pick a new one then. The garlic. It doesn't really reflect who I am. Why not? I think the garlic, you either love it or hate it. I don't think there's any other possibility. And this is why I'm saying it doesn't really reflect who I am. Okay, if you were a vegetable, what would it be? I wouldn't know what vegetable I could be. You can pick any vegetable you like. I don't have a clear idea for the time being. Go on. Just think of it as a fun game. If I had to choose something else, I'd take a tomato. Good. Next card, please. I got the horseradish. Are you a horseradish? If I had to think of a vegetable, I wouldn't have thought of horseradish.
but I think it reflects me because it's small, because it's colorful. Do you consider yourself a colourful person? Yes. Okay, next card. Pumpkin flowers. You know them. A lot of people don't know what they are. Ever since I was born, I want to be a chef, but actually, I don't know, because to become a great chef, you have to know where you're going, so you have to have a clear mind. The clear mind is important, yes, and that's what we're working on. Yes. Do you like pumpkin flowers then? I like it quite a lot, I have to say. And I think it's a pretty special vegetable. Do you think of yourself as a pumpkin flower, or do pumpkin flowers make you think of anyone or anything in particular? The one thing that comes to mind is that actually pumpkin flowers are not really pumpkin flowers, they are courgette flowers, and it's not easy to get to know them. People are biased about them, and probably people are biased about me too, because I'm introverted and also pretty touchy. It's very easy to get me mad, and once I'm mad, it's hard. Go back and be friendly with me again. Interesting. Okay, now imagine you're someone else. What kind of vegetable would you be? I would have loved to be a pepper, because peppers are colorful, red, yellow, and green. Now, please close your eyes and relax. Envision your future. Does it resemble peppers and horseradish? No. Well, I'm sure we'll turn that right around. We'll see how it goes. Time's up for today. Okay.
Sidea kom til Københavns Lufthavn den 21. december kl. 22:17 2012. Hun var hentet fra en nationalpark i Kenya sammen med 10 andre giraffer, som Københavns Zoo havde erhvervet sig i forbindelse med deres nye savanneanlæg. Det blev hurtigt klart for dyrepasserne, at Sidea ikke var som de andre giraffer. Hun holdt sig for sig selv, nægtede at spise og faldt på ingen måde til. Flere dyrespecialister fra hele Europa blev tilkaldt for at undersøge Sidea, men ingen kunne give en diagnose, som kunne forklare hendes mærkelige adfærd. Selv den respekterede og anerkendte dyretandlæge Fritz Honecker kom forbi og undersøgte Sidea. Han konkluderede efter sin undersøgelse, der er intet fysisk i vejen med denne giraf. Den er sund og rask. Nej, sygdom den lider af er ikke fysisk, men psykisk. Denne giraf har ondt i hjertet. Fritz Honeckers radikale konklusion rystede det ganske land, og den danske presse bragte konstant historier om den ulykkelige giraf. Sideas hjerte længes efter Afrikas jord, giraffen der græd, og Danmarks afrikanske skam lød flere overskrifter. Zoos ledelse handlede prompte og besluttede at tvangsfodre Sidea med flasker. Det affødte massive protester i befolkningen og stærke reaktioner fra flere fremtrædende kunstnere, meningsdannere og socialister. Altså, det er chokerende, at det sker her i Danmark. Altså, her, hvor du og jeg lever, at de tager den beslutning og bare ikke sender Sidea hjem. Jeg tager ofte mine børn i zoologisk have. Det tror jeg stopper nu. Fordi jeg kan ikke stå til ansvar og sige, at det her det er et sted, folk bør bringe deres børn. Jeg mener, hallo? Den 28. december 2012 har den stærke historie om Sidea rejst hele jorden rundt. Støttedemonstrationer opstår i flere europæiske storbyer, Athen, Madrid og London. Alle med et samlet budskab: send Sidea hjem. Og Kenyas ambassadør, Jomo Kenyatta, udnytter lejligheden til at sætte fokus på Kenya og hvordan Vesten i flere årtier har udnyttet Afrika og stjålet deres eksotiske dyr. Giraffes do not belong in Denmark. They belong in Africa. Please, Denmark, set her heart free. Set Africa free. Det internationale fokus skaber et så massivt pres på den danske regering, at de bliver tvunget til at handle og skaber i al hast en handlingsplan for Sideas hjemrejse. Men for sent. Den 1. januar 2013 kl. 15:43 stopper Sideas hjerte, og hun dør. Sidea blev kun 7 år gammel, men nåede på sit korte liv at påvirke flere mennesker end nogen anden giraf. Next stop, Lombard South, for route 40. Doors are closing. Next stop, Hawksworth Federal, for route 64. Next stop, Pastor Morris, for route 29. Doors are closing. Next stop, Snyder, for routes 37, 79, St. Agnes Hospital, and Methodist Hospital. Doors are closing.
Der var intet. Ikke en sten. Ikke et blad. Intet var. Alt var yde og koldt. Det var i tidernes begyndelse, at der intet var. Der var intet sand. Ingen bølger brød det kolde vand, som lå mørkt og tungt og dækkede alt. Ingen jord fandtes. Ingen himmel fandtes. Der var kun det gabende rum og tomheden, som holdt det sammen. Op ad havet steg sten og klipper. Burs sønder bar landene op til havets overflade. Solen den kom fra syd. Den varmede havets klipper. Der skød grønne urter frem fra jordens skød. Søndenfra greb solen, som tro følger månen over himmelranden med sin højre hånd. Solen vidste ikke sin bane, og månen vidste ikke, hvad den ejede af magt. Og stjernerne vidste ikke, hvor på himlen de skulle stå. Der gik alle magter til de høje stole, og de hellige guder slog råd. Nat og næ de nævnede, for at tælle tid, så gav de morgen, middag, unden, aften, navn. Grønland. Isbjørnejagt på Grønland. Der er Jonas og hans kammerat, som hed Herr Williams, fik et tilbud om at tage til Grønland på isbjørnejagt. Kunne de ikke sige nej, fordi der var gode penge med i købet. Det var nu mest fordi der ikke var ret mange, der ville tale imod et sådan tilbud. Grunden til det var, at der var stor chance for at dø. For isbjørne er ret farlige. De skulle rejse en tidlig torsdag. Sejlene blev sat. Herr Jonas og herr Williams fik sagt farvel til deres børn, koner og venner. Det var en stor fiskerkutter. De skulle sejle med. Børnene og konerne stod og vinkede farvel ved bredden. Nu skulle de rigtig være med på et eventyr. Det tog cirka en halv måned fra England til Grønland. Det var ret koldt og meget farligt at sejle der, for der var mange isblokke i vandet. Nu kommer vi til det mest spændende af det hele, sagde skipperen ved navn Brandt. Det er her, vi skal skyde 10 isbjørne på de isblokke der. Det er der, de plejer at holde sig til. De gjorde sig klar med at få varmt tøj på og alt muligt andet. Da de kom ud på isbjørnene, var de heldige, fordi bjørnene sov.
De var ekstra heldige, da de fik skudt dobbelt så mange bjørne, som de først havde forventet. Men pludselig vågnede en af de store bjørne. Men de havde besluttet sig for ikke at skyde. Den var rasende. Den var blevet vækket af dem og alt deres larm. Den sprang efter dem. De havde ikke mere krudt. Så de kunne ikke skyde den. Den var meget arg. Den hoppede op i fiskerkutteren efter dem. Der snittede den sit hoved på en skarp kant. Den døde. Så var det problemløst. Da de endelig kom hjem, blev de mødt med glæde og jubel. For den store fangst, de havde medbragt,